Jeg har engang hørt en historie. Vi fik den altid fortalt som børn. En historie, der stadig lever iblandt os. Med folk ude for murene. Men det er bare rygter. De vil komme til byen, vores by. Jeg blev bange, når de fortalte om de fremmede. Deres handlinger i eget navn. Hvad er deres moral? Hvor er deres værdier? De river ned. Og voldtager. Men det er bare rygter. De efterlader et kaos. Drager videre gennem ødemarken. Til den næste by. Til det næste offer. Men det er bare rygter. Eller er det nu?